Nangt bygger godt op. Men nu, men Jakob Olsen står helt i vejen. AGF er godt organiseret og fighter godt. Der er kun 5 minutter til pausen. Hjørnespark til Nangt. Klinfeldt klar med en mærkværdig refleks. Her er vi så i første halvleg, sidste minut. Hjørnespark til AGF. Torben Piknik højest. Sensationel 1-0 til aarhusianerne. Forståelig jubel og skuffelse hos franskmændene. Godt timet af Piknik og 1-0 til AGF. Anden halvleg. Nangt fortsætter selvsagt stormløbet. Guvernæk fri, men Lars Windfeldt på plads. Her er det så for en gang skyld AGF, Johnny Mølby, og han er tæt på at sende AGF i anden runde. Minuttet efter er det hjemmeholdet. Vi er halvvejs i anden halvleg. Og denne gang er det overliggeren, der klar for AGF. Minuttet efter hjørnespark til hjemmeholdet. Lars Windfeldt med en kanonrefleks i 2 omgange, og altså stadigvæk AGF, der i anden runde. Torben Pick går ud med en skade. Målscoren og forsvarskrumtappen er væk. Nu mangler der kun 2 minutter. Sensationen lurer. Og Lars Windfeldt står helt fantastisk. Sidste minut. Chauvignot igen. Men Lars Windfeldt kunne ikke passeres. AGF vinder 1-0 på udebane over Nangt og er videre til anden runde i UEFA-cupen. Et fantastisk resultat, som ingen havde troet var muligt før i dag.